Fra halv til langskib. Velkommen til Fra halv til langskib. I denne video følger vi Danmark fra den yngre germanske jernalder og frem mod vikingetiden. Det vigtigste er at forstå, at vikingetiden ikke begyndte som et pludseligt brud. Den voksede ud af en ældre verden med stormandshaller, skibsbygning, handel, ritualer, krigerfølger og regionale magtcentre. Når vi ser på fundene fra Lejre, Tissø, Ribe, Vindelev, Kanhavekanalen og Dannevirke, bliver overgangen langt tydeligere. Vikingetiden var ikke begyndelsen på historien. Den var den synlige, accelererede fase af en udvikling, der allerede havde været i gang i flere århundreder. Videoens opbygning. Videoen er organiseret som en historisk præsentation. Først placerer vi perioden på tidslinjen og ser på, hvorfor arkæologi er så afgørende for netop denne del af dansk historie. Derefter går vi tæt på de store magtcentre, Lejre som handels- og erindringens landskab, Tissø som et helligt og politisk centrum, Ribe som den tidlige handelsplads og Vindelevfundet som et vindue ind i elitens guldverden. Derefter følger skibene, våbnene, husholdningen, årstiderne, ritualerne, tingforsamlingen og til sidst overgangen fra høvdingemagt til kongemagt. Overgangen fra år 550 til år 1050. Når vi siger den yngre germanske jernalder, mener vi i Danmark omtrent tiden fra ca. år 550 til år 800 efter Kristus. Vikingetiden begynder traditionelt omkring år 800 og varer til omkring år 1050. Men grænsen er ikke en skarp historisk mur. Allerede før år 800 ser vi store haller, elitecentre, handel, håndværk, søfart, våbenkultur og store anlægsarbejder. Omkring år 705 bliver Ribe grundlagt som en planlagt handelsplads. I år 726 bygges Kanhavekanalen på Samsø. Før vikingetiden bliver berømt i udenlandske kilder, er mange af dens forudsætninger allerede på plads. Ikke en simpel stamlinje. Det er fristende at tegne en lige linje fra Kimbri i Jylland til vikingerne 1000 år senere. Men historisk er det for enkelt. Kimbri kendes især gennem romerske kilder, mens vikingerne tilhører en langt senere maritim og aristokratisk verden. Der kan godt være bred regional kontinuitet i befolkning, sprog, landbrug og maritime traditioner, men vi kan ikke bevise en ubrudt stamlinje. En bedre model er at se Danmark som et område, hvor ældre jernalderlige samfund gradvist blev omformet til den mere mobile, hierarkiske og søorienterede verden, som senere træder frem som vikingetid. Hvordan vil vi det? For perioden fra ca. år 550 til år 800 er arkæologien vores vigtigste kilde. Der findes kun få samtidige skriftlige oplysninger om Danmark, og mange tekster er skrevet udefra eller flere århundreder senere. Derfor må vi læse de materielle spor. Stolpehuller viser, hvor haller og huse stod. Grave, våben, perler og keramik viser status, kontakt og dagligliv. Skibstræer og anlæg kan dateres med dendrokronologi, altså åringsdatering. Dyreknogler, pollen og frø fortæller om landbrug, kost og landskab. Når flere spor passer sammen, bliver billedet stærkere. Fundtypernes sprog. Genstande er ikke bare ting. De er historiske udsagn. En guldbrakteat kan fortælle om elite, tro, billedsprog og internationale forbindelser. Glasperler kan pege mod handelsruter og specialiseret håndværk. Keramik kan vise både lokal brug og import. Våben fortæller om kampform, status og sociale hierarkier. Runer giver korte glimt af samtidige stemmer, men de er sjældne, ofte meget koncentreret. Derfor skal vi kombinere mange fundtyper. Det er helheden, ikke en enkelt genstand, der gør det muligt at rekonstruere samfundets struktur og forandring. Lejre. Lejre er et af de vigtigste steder for at forstå hallens politiske rolle.
En stor hal var ikke blot et tag over hovedet. Den var et offentligt rum for magt. Her kunne en stormand samle krigere, gæster, håndværkere og afhængige. Her blev der spist, drukket, forhandlet, givet gaver og skabt alliancer. Lejre blev senere knyttet til kongelige traditioner og heltedækning, men selv uden legenderne viser arkæologien et miljø med stærk lokal og regional autoritet. Hallen gjorde magten synlig i træ, jord, mad, gaver og menneskemængder. Hallen som samfundets centrum. Hallen fungerede som et centrum for social orden. Gæstfrihed var ikke bare venlighed. Det var magt i praksis. Når en leder kunne brødføde mange mennesker, uddele gaver og holde fest, viste han adgang til jord, dyr, arbejdskraft og overskud. Gaver af våben, smykker, klæde eller jordskabte relationer, som bandt modtageren til giveren. Fortællinger om forfædre og helte kunne give magten dybde og legitimitet. Derfor var hallen både politisk, økonomisk, rituelt og symbolsk centrum. Den var ikke bare ramme om magt. Den var en del af selve magten. Tisø. Tisø viser, at et magtcenter kunne være et helt landskab. Ved søen på Vestsjælland fandtes haller, værksteder, en stormands- eller kongelig residens, markedsaktivitet og rituelle områder. Stedet udviklede sig over lang tid, fra en tidlig stormandsgård til et større og mere organiseret kompleks. Det afgørende er kombinationen, praktisk magt og hellig autoritet lå samme sted. Lederen kunne organisere mennesker, varer, arbejde og gæster, men også knytte sin position til ritualer, landskab og tradition. Tisø viser, hvordan politisk magt kunne forankres i både økonomi og religion. Tisø og det hellige vand. I jernalderens og vikingetidens verden kunne landskabet have hellig betydning. Søer, moser, lunde og gravhøje kunne opfattes som steder, hvor den synlige og den usynlige verden mødtes. Når værdigenstande, våbendele, dyr eller mad blev ofret, var det ikke tilfældig bortskaffelse. Det var handlinger, der søgte beskyttelse, frugtbarhed, held eller legitimitet. Ved Tisø bliver det tydeligt, at politisk magt ikke kun byggede på våben og rigdom. Den kunne også hvile på evnen til at handle korrekt i forhold til guder, forfædre, landskab og fællesskab. Ribe. Ribe er en nøgle til overgangen, fordi stedet viser, at organiseret handel og håndværk fandtes før de mest berømte vikingetogter. Omkring år 705 blev området planlagt med grunde, gader, værksteder og havnerelateret aktivitet. Her mødtes lokale bønder, håndværkere, sejlere og fremmede købmænd. Ribe var ikke en moderne by, men den var heller ikke bare en landsby. Den var en ny slags knudepunkt. På en gang lokal og international. Her blev varer vejet, produceret, forhandlet og sendt videre. Ribe viser, at den senere vikingetids økonomi havde dybe rødder. Ribes fund. Ribes fundmateriale fortæller om en verden i bevægelse. Perler, keramik, metalbeslag, vægte, affald fra værksteder og importgenstande viser, at varer og idéer bevægede sig gennem byen. Håndværkerne producerede ikke kun til egen husholdning, men til et marked. Det krævede specialisering, materialer, viden og kunder. En sådan plads krævede også orden. Hvor måtte man bygge, hvor måtte man handle, hvordan blev varer vejet, og hvordan blev konflikter løst? Ribe er derfor ikke kun et handelssted. Det er et tidligt tegn på planlagt rum, kontrol, udveksling og voksende social kompleksitet. Vindelevfundet. Vindelevfundet viser, at guld var mere end rigdom. Guld var magt gjort synlig. Brakteater, medaljoner, perler og guldelementer kunne bæres, gives, omsmeltes, gemmes eller ofres. De fungerede som sociale og rituelle medier.
Når romersk guld optræder i dansk sammenhæng, er det ikke bare import. Det er omfortolkning. Fremmede billeder og materialer blev indpasset i lokale magtformer. Fundet ligger tæt på Jellingegnen, som senere får enorm betydning. Derfor giver Vindlev et sjældent indblik i elitemiljøer i Jylland før den klassiske vikingetid. Brakteater og billedverden. Brakteater er små genstande, men de rummer store idéer. De tynde guldskiver bar billeder af ryttere, dyr, masker, mytiske figurer og komplekse symboler. De fangede lys og opmærksomhed, når de blev båret på kroppen. Samtidig fungerede de som tegn på rang og måske som beskyttende eller hellige symboler. Billedverdenen blander romerske, germanske og lokale traditioner. Det viser, at eliterne ikke bare kopierede fremmede impulser. De gjorde dem til deres egne. Brakteaterne viser, hvordan status, tro, håndværk og visuel kommunikation var tæt forbundet før vikingetiden. Skibe før vikingetiden. Vikingetiden opfandt ikke nordisk skibsbygning. Længe før vikingetiden fandtes lange, smalle rofartøjer, bygget med overlappende planker. Klinkbygning gjorde skroget stærkt, let og fleksibelt. Lav dybgang betød, at skibene kunne gå tæt på kysten, op ad åer og ind i fjorde. Den maritime tradition var allerede stærk. Det nye i vikingetiden var ikke skibet som idé, men kombinationen af ældre håndværk med ræk, mast og stort råsejl. Det ændrede rækkevidden dramatisk. Skibet gik fra regional mobilitet til et redskab for langdistancehandel, krig og bosættelse. At bygge et langskib. Et skib var resultatet af mange ressourcer og mange slags viden. Først blev køllen lagt som skibets ryggrad. Derefter blev bordgangene formet og lagt overlappende, omtrent som tagspon på et tag. Jernitter holdt plankerne sammen, og spanter eller ribber gav skroget formiddag. Der skulle bruges egnet træ, jern, værktøj, tov, tjære, mad til arbejdere og erfarne skibsbyggere. Skibsteknologi er derfor også social organisation. Et langskib er ikke kun et stykke håndværk. Det er et bevis på, at et samfund kunne samle materialer, specialister, arbejdskraft og strategiske behov. Sejlet ændrer rækkevidden. Sejlet ændrede balancen mellem energi og afstand. Overgav præcis kontrol, men krævede konstant menneskekraft. Et stort råsejl kunne udnytte vinden og føre skib, besætning og last langt hurtigere over åben vand. Det gjorde ikke årene overflødige. Tværtimod blev kombinationen vigtig. Man kunne ro i smalle farvande, manøvrere ved kyster og havne og sejle på længere stræk. Det gav større rækkevidde for handel, rejse, krig og bosættelse. Her ligger en af de teknologiske nøgler til vikingetidens ekspansion, ikke bare hurtige skibe, men skibe, der kunne bruges fleksibelt i mange farvande. Kanhavekanalen. Kanhavekanalen på Samsø er et stærkt tegn på planlægning. En kanal kræver ikke bare gravearbejde. Den kræver opmåling, koordinering, forsyning, vedligeholdelse og autoritet. Den gjorde det lettere at forbinde farvande og flytte skibe i et strategisk vigtigt område mellem de danske øer. Hvis man kan organisere et sådant anlæg, kan man også organisere mennesker, ressourcer og måske flåder. Kanhavekanalen viser, at Danmark allerede før de kendte vikingetogter havde maritime magtstrukturer. Landskabet blev ikke kun brugt. Det blev aktivt formet, så skibe og magt kunne bevæge sig mere effektivt. Dannevirke. Dannevirke viser en anden side af den samme udvikling, evnen til at forme landskabet som magtredskab. Et stort vold- og grøftsystem kan beskytte, kontrollere bevægelse og markere grænse. Det kræver mange arbejdere, planlægning, redskaber, mad og vedligeholdelse.
Et sådant anlæg opstår ikke tilfældigt. Det fortæller, at politisk autoritet kunne mobilisere mennesker over større områder og tænke strategisk. Dannevirke peger mod en verden, hvor grænser, adgangsveje, forsvar og symbolsk kontrol blev vigtigere. Det er en afgørende forudsætning for senere kongemagt. Våben og status. De fleste krigere var ikke fuldtidsprofessionelle soldater. De var bønder, fiskere eller håndværkere, som kunne kaldes til kamp eller vælge at følge en leder. Spyd og skjold var det mest almindelige udstyr, fordi det var effektivt, forholdsvis tilgængeligt og brugbart i gruppeformationer. En seaks eller kniv var nyttig i både arbejde og kamp. Sværd, hjelm og ringbrynje var derimod kostbare og viste høj status. Våben var derfor både praktiske redskaber og sociale tegn. De fortalte, hvem man var, hvem man fulgte, og hvor mange ressourcer man havde adgang til. Skjoldmur og krigerfølge. Kamp handlede ikke kun om mod, men om orden. En skjoldmur virker kun, hvis mænd holder linjen, stoler på sidemanden og følger fællesrytme. Krigerfølget var også et socialt fællesskab. Lederen lovede mulighed for ære, bytte, beskyttelse og plads i et større netværk. Mændene gav til gengæld lydighed, kampkraft og loyalitet. I vikingetiden kunne skibene flytte sådanne grupper langt hurtigere og længere, men den sociale kerne var ældre. Krig var derfor ikke kun vold. Det var organisation, tillid, rang, forventninger og fordeling af gevinst. Hjem og gård. Bag hallerne, skibene og guldet stod husholdningen. De fleste mennesker levede på gårde og arbejdede med dyr, marker, madlavning, opbevaring, tøj, reparation og byggeri. En stærk husholdning kunne overleve vinteren, skabe overskud, bidrage til lokale netværk og støtte rejser eller krig. Derfor er hverdagen ikke mindre vigtig end de spektakulære fund. Uden gården ingen hal. Uden korn, kød, uld, reb, træarbejde og reparationer ingen langskibsbesætning. Stormændenes magt hvilede på mange almindelige husholdningers arbejde, viden og produktion. Langhuset. Langhuset var ikke kun et hjem. Det var et produktionsrum, et lager, et værksted og et socialt centrum. Under samme tag kunne man sove, lave mad, opbevare mad, reparere redskaber og tage imod gæster. Røg, varme og lys fra ildstedet formede hverdagen. Dyr kunne være tæt på mennesker, især i de kolde perioder. Gæstfrihed var også vigtig. En gæst kunne bringe nyheder, forbindelser, handelsmuligheder eller status. Langhuset bandt dagligliv og større netværk sammen. Det var her, den store historie blev muliggjort af praktisk arbejde. Tekstil og håndværk. Tekstilarbejde er en nøgle til maritime samfund. Tøj, telte, reb og sejl krævede fiber, tid og viden. Et stort sejl var ikke bare en del af et skib. Det var resultatet af uld, hør, spænding, vævning, syning, behandling og vedligeholdelse. Husholdninger og specialister var derfor direkte forbundet med søfartens rækkevidde. Samtidig var reparation central. Redskaber, beslag, både og tøj skulle holdes i live. I et samfund uden masseproduktion var genbrug, lapning, slibning og vedligeholdelse afgørende. Håndværk var ikke pynt. Det var infrastruktur. Året i sen jernalder. Årstiderne styrede livet. Foråret krævede markarbejde, såning, reparation og klargøring af redskaber. Sommeren gav lys, græs, åbne farvande og mulighed for handel, rejser eller militære ekspeditioner. Efteråret var forberedelsens tid, høst, slagtning, tørring, saltning, brygning, opbevaring og indsamling af brændsel. Vinteren var ikke tom.
Den gav tid til håndværk, fortælling, aftaler, oplæring, reparation og fester. Din oprindelige intuition var derfor rigtig. Vinterforberedelse og sommermobilitet var grundlæggende. Samfundet bevægede sig efter årstidernes rytme. Året i vikingetiden. Vikingetiden ændrede ikke årstidernes grundrytme. Man såede, høstede, opbevarede, reparerede og passede dyr som før. Men skibene gjorde sommerens mobilitet langt større. Men varer og nyheder kunne forsvinde mod fjerne kyster og vende hjem med sølv, genstande og fortællinger, eller slet ikke vende hjem. Derfor var udrejse både økonomisk mulighed og social risiko. Hjemmet og skibet var afhængige af hinanden. Når en besætning drog ud, måtte andre holde gården, produktionen og vinterforrådet i gang. Vikingetidens ekspansion hvilede på hjemmefrontens stabilitet. Tro og ritual. Religion var ikke adskilt fra politik. Offerhandlinger ved søer, moser eller hellige steder kunne søge beskyttelse, frugtbarhed og held. Haller og kultbygninger samlede mennesker til ritualer, fester og beslutninger. En leder viste ikke kun styrke gennem våben, men også gennem evnen til at stå i forbindelse med tradition, guder og forfædre. I den sene vikingetid ændrede kristningen dette sprog, men den byggede videre på behovet for legitimitet. Magt skulle stadig forklares, vises og accepteres. Ritualer gav autoritet en form, som fællesskabet kunne se og forstå. Ting og lov. Tingforsamlingen viser, at orden ikke kun blev skabt ovenfra. Frie mennesker samledes, hørte sager, aflagde vidnesbyrd, indgik aftaler og accepterede domme. Offentlighed var en del af rettens kraft. Når en beslutning var hørt og anerkendt af fællesskabet, blev den sværere at bryde. Tinget var derfor både socialt, juridisk og politisk. Det gjorde større samfund mulige, fordi konflikter ikke altid behøvede at ende i hævn. Ret, tale, vidner og hukommelse var lige så vigtige for samfundets sammenhæng som våben og mure. Fra høvding til konge. Kongemagt opstår ikke, fordi en person kalder sig konge. Den opstår, når andre begynder at handle, betale, kæmpe, gifte sig og huske på måder, der gør kongens position virkelig. Haller, skibe, guld, lov, ritual og monumenter virker sammen. Jelling er et stærkt eksempel, fordi sten, skrift, billedsprog, høj og kirke samler flere former for magt. Her bliver en ældre udvikling gjort monumental, offentlig. Kongen bliver ikke bare en krigsleder, men centrum for erindring, tro, territorium og fremtidig politisk orden. Syntese. Vikingetiden blev mulig, fordi flere udviklinger mødtes. Husholdninger producerede mad, tekstil, redskaber og mennesker. Haller organiserede loyalitet, gæstebud, gaver og krigerfølger. Skibene udvidede rækkevidden. Markeder og sølv gjorde udveksling mere fleksibel.